Hvad søren? Hej, drenge. Det er gas, men hvad går pengene til? Nå, boldklub og børnehjemsdag. Børnehjemsdag? Ja. I ser da ikke ud, som om I har brug for noget. Nej, men der er jo børn i Danmark, som har Okay, så hvor mange penge tager I? 20 kroner per lod. 20 kroner per lod. Så vil jeg gerne have 4 lodder. Ej, jeg køber ham her. Okay. 4 lodder. Her, kan du holde penge? Men hvad siger du? 20 kroner per lodder? Ja. Hvor meget er der noget, der går til et godt formål? Er det ikke bare snyd det hele? Nej, du kan... det kan du ikke sige. 11,5 kroner de går til børnehjemsdag, og 8,5 går til far- og boldklub. Okay, men er det så ikke bare trænerne, der får nyt tøj? Nej. Okay, men det vil sige, nu har jeg gjort dagens